Get a little mad. Men vi sidder her i den dejlige færøske natur. Oj. Vi ser udsigten. Og der er lige kamera der laver timelapse. Man kunne sidde og lave sådan en lammekølle. En lampe? Okay, det ville tage rimelig lang tid. Vil det det, eller? Der er lige et kamera, der laver en lille timelapse. Hør, klik. Fantastisk udsigt. Men tilbage til mesterkokken. Vi ser jo langt der i. Pølserne er jo lige at blive skåret ud. Jeg prøver lige at stille skarpt her. Sådan. Det er der fandme lavet mad. Ja, esse. Det er simpelthen pølser og pølser og hvad har vi? Og chilibønner. Og chilibønner. Gør vi det sådan her. Så skygger jeg lige noget. Så er chilibønner og der er pølser.